Hey Handballinspiratorin und Inspirator, ich bin Martin und zusammen mit dir auf Handball-Weltreise. Wir schauen Jesper Jensen und Team Esbjerg über die Schultern. Jesper zeigt uns ein Gegenstoßspiel im 4 gegen 4. Er nutzt jedoch die Möglichkeit des schnellen Startens des nächsten Angriffs und den Positionsvorteil des Kreisläufers, denn dieser darf an der Mittellinie starten. Erste Wellepässe zu diesem Kreisläufer sind erlaubt. Damit möchte Jesper das direkte Umschalten schon mit dem Wahrnehmen der Abschlusssituation trainieren. Abonniere Handball Inspires und komm mit auf Handball-Weltreise. 4 mod 4, ligesom vi gjorde sidste gang. Kontra retur. Og man skal ned og røre den bagerste gule linje dernede, før man må løbe retur igen. Er der scoring, stregene kommer ind fra midten af. Er der scoring, skal bolden gives fra midten af. Er der ikke scoring, må stregene bare løbe kontra. Ligesom sidste gang. Hvis der ikke er scoring, skal stregene bare løbe hertil, så må de løbe kontra. Så I må gerne løbe herind af med det samme, de er forbi, og må I gerne løbe herind til. Og hvis de så brænder, må I løbe direkte ned. Og hvis de scorer, så skal I løbe herind og gribe bolden fra keeperen, og så starte den herfra. Make sense? Fedt. Drengene, I var en sidste gang. I må bestemme, om I skal starte, eller om pigerne skal starte. Hvem starter? Pigerne starter, så skal vi lige have en af jer ned bagved. Det kan være en stregspiller helt ned bagved. Tre piger her inden for 9 meter. Hvem? Mange playmaker. Sørg for hele tiden at være skarp på, hvem der kommer ind. Rikke starter med at spille, og du må løbe fra den orange. Og det vil sige, at du er med på, at du løber ind næste gang, ikke også? I tre, I går ud. Og du kommer ind fra midten af, når de er forbi. Er du klar? Kom, første 5 mål! Nu er det Kaja, kom! Afsted, kom, hvem har den? Hvem har stregen? Kom! Ah, kom, drenge, ned og rør, Oliver! Ej, Sonja! Fortsæt, der stadig er kontra. Ja, vi kører bare, kom. Er du Rikke? Kom, jeg ser dig, kom! Tryk! Kom nu, piger, hop, kom nu! Og score! 1-0 til drengene! Du er ude, du har ikke rødt baglinjen, du er ude! Kom, vi kører, kom! Vi står i 4-3! 1-1! Kom, jeg ser drengene fra midten af! Kom fra midten, kom! Tryk! Godt, Niklas! Kom, kør, Rasmus! Godt! Godt, Rasmus. 2-1 til drengene. Go. Godt, Sonja. Godt. Scoring 2-2. Godt, Rikke. Go, Stella. Go. Yes. Ah, Stella. Godt, Mike. Op og tryk, Rasmus. Op og tryk. Kom, op og tryk. 4-2 til drengene. Drengene har sat bold. 3, undskyld. Ej, der står 3-2. 3-3, undskyld. Kør. Godt, Rikke. Ah! 4-3 til pigerne, siger dommerne. Ned og rører Rasmus ude. Ja, det er den. Og score, kom. Første sæt til pigerne. Det der. Sørg nu for, at det ikke bliver sådan en Wild West, hvor vi bare kommer afsted. Find ud af, hvor lang afstand har vi, hvor meget forspring har vi. Og så er der alt for mange playmaker, som lægger bolden ud til siden, og så er I ikke farlige anden gang. Hvis I kan se, at I har et forspring, og I er i tvivl, om I kan nå at spille den ud og få den tilbage igen, så gå med mål, og så få nu det der afstand til jeres stregspillere. Vi skal være meget bedre bevidst om, hvor vi vil hen, også når vi har travlt. Så skal vi vide, hvor vi vil hen af. Væk fra stregen, vær farlige, og så ligger for det i boldene. Der er alt for mange bolde, især de første 4-5 stykker, som bare fiser ud af siden, fordi vi ved ikke, hvad vi vil. Find ud af, hvor vi vil angribe hen, og så sætte angrebet ind der.